Du lytter til Deloitte Bizpod. Deres renommé var diset og gråt. Monopolet som den foretrukne vejrudsigtsleverandør blev brudt i takt med, at danskerne fik smartphones mellem hænderne og adgang til et utal af nye vejr-apps. Læg dertil, at Dansk Meteorologisk Institut mister deres største køber af vejrdata, AP Møller Mærsk. Med andre ord, DMI var på vej ud i kulden. Men så traf de et drastisk valg og lagde forretningsmodellen fuldstændig om, og nu er der igen opklaring i sigte. DMI, Danmarks Meteorologiske Institut. Dem, der forudsiger vejret, eller i hvert fald prøver på det. Vi har alle en holdning til den her institution, men det kan være, at du ikke vidste, at de er i gang med en total omkalfatring af deres mening med at være her på denne jord. Ja, det handler selvfølgelig stadigvæk om vejret, men institutionens forretning og formål er blevet lagt fuldstændig om. Mit navn er Rasmus Mark Pedersen. Jeg er journalist og vært på den her podcast, der fortæller om, hvordan man skaber forandringer i sin organisation. Og ved min side, der er Stine Deinegaard, Ph.D. i co-creation, samskabelse og director i Deloitte. Men hovedpersonen, det er Marianne Thyring. Du er direktør i DMI. Velkommen til. Mange tak. Det er jo en af de helt store forandringer, I har været igennem, eller stadig er på vej igennem. Er det ikke sådan, man kan sige det? Man kan roligt sige, at vi er på vej igennem. Mm. Og hvornår man er igennem en stor forandring, det kan nok i sig selv være et svært spørgsmål at svare på. Men vi er rigtig godt i gang. Så i DMI, der taler vi om det som en rejse, vi er på. Og det er en rejse, der fra starten af havde nogle meget hårde strækninger. Altså det var sådan lidt Alpe-d'Huez-agtigt fra starten af. Og hårdt. Og der var mange, der syntes, det var overordentligt hårdt. Og det kan jeg godt forstå. Nu er vi ude i sådan mere smooth kørsel. Men stadigvæk landevej, men der er sidevind, og der er også modvind indimellem, og vi skal også holde godt fast i styret for at stadigvæk at fastholde den kurs, vi har lagt, fordi der er ikke noget, der kommer af sig selv, og slet ikke forandringer. Vi skal på den her rejse sammen, vi skal jo, om jeg så må sige, til startbyen, for at vi ligesom forstår, hvad det var, I kom fra. Den forretning, den institution, som DMI var tilbage i 2012-2013. Kan du ikke lige forklare, hvad tjente de pengene på? Hvad var meningen med livet? I virkeligheden er det en lille virksomhed, men en meget kompleks virksomhed. Det er en kompleks virksomhed, hvor vi arbejder med tre forskellige valutaer. Vores økonomi består af tre forskellige valutaer. Vi har selvfølgelig en finanslovsbevilling fra det flinke Folketing, som hvert år bevilger penge til DMI og til vores drift. Så har vi i mange år haft en kommerciel virksomhed, det vil sige at sælge vejrprodukter, også agere vejrkøbmænd, fordi vi jo er de bedste til det med viden om vejr, klima og hav, så har vi kunne kommercielt sælge det. Det var en anden valuta. Og det skal jeg bare også forstå, det er sådan, og, er det, hvem er det, I sælger det til? Det kunne være data, vi kunne sælge til landbruget. Det kunne være egentlige leverancer af produkter til for eksempel til maritime forhold, til de søfarende, til Mærsks kaptajner, når de sejler på de syv verdenshave. Og så er der den tredje del. Og den tredje del, det er på forskningsområdet. Der DMI har jo en væsentlig forskning på klima og det meteorologiske område. Så tre valutaer, der dybest set ikke må blandes sammen, der skal holdes adskilt. Så det, der stod klart lige pludselig, det var, at omkostningen ved at have den kommercielle forretning, var efterhånden så stor, at den vegeterede og stjal ressourcer fra den finanslovsfinansierede del af butikken. Altså med andre ord, vi var begyndt at bruge vores finanslovsbevilling som en kassekredit. Og det må man ikke. Det kostede penge at lave forretning? Ja, det kostede penge at lave forretning. Stine Deinegaard, den situation, som DMI står i her tilbage i 2012-2013, er den, om man så må sige, typisk for offentlige virksomheder, eller er DMI en special case derhen, at de også har en privat forretning? Ja, på den måde kan man godt sige, at DMI er en special case.
Men det, man bredt set kan sige om offentlige virksomheder, det er, at vi oplever, at der er den her disruption, som vi snakker om. At forretningsgrundlaget, hvordan man nu end fortolker forretningsgrundlaget, smuldrer, eroderer, eller i hvert fald er lidt usikkert. Så det er faktisk en tendens, vi ser rigtig, rigtig mange steder, at man begynder også sådan at sige, altså med det, vi har nu, tror vi så selv på, at vores forretning ser sådan her ud om 5-10 år, og hvis ikke, så skal vi til at gøre noget andet. Ja, for at forklare os lige, hvad var der gået galt med forretningsdelen? Ja, altså når man er en offentlig virksomhed, så har vi ikke den fleksibilitet, som en private virksomhed har. Vi er ikke agile nok til at udvikle os i forhold til markedet. Vi har ikke den mulighed for at være risikovillige på samme måde som et almindeligt privat marked, hvor du kan lukke og slukke og lukke op igen osv. Man må nok også erkende det her. Det er ikke sikkert, at det er DMI's medarbejdere, der var med på den tur. Synes det er fair, jeg siger, men jeg tror måske ikke, at vi er forstand nok på at drive kommerciel virksomhed. Jeg tror simpelthen ikke, at vi forretningsmæssigt var dygtige nok. Så det her med at se, at noget det ikke er en god idé længere, det betød, at vi var alt for langsom til at lukke ting. Alt for langsom til at erkende, at det her det er faktisk en rigtig dårlig forretning. Men så begynder I at ville noget. Så for det første, så er der nogle fyringsrunder. Det er en ting. Så får man ligesom styr på økonomien. Men der sker også en proces, hvor I ligesom siger, er det overhovedet det her, vi skal? Hvor starter det? Hvad er det for en proces, I begynder på? Det er rigtigt, som du siger. Vi tilpasser virksomheden både i 2013 og i 2015. Og så ender det med, at vi i 2016, der står det meget klart, at den kommercielle virksomhed har det rigtig, rigtig skidt. Og det der står klart, og det er selvfølgelig anekdotisk, men det er måske en historie, der er værd at høre også fra andre, det er, det som man egentlig var enige om på DMI, er umisteligt. Det mister vi. Og hvad er det så? Det er i virkeligheden de aktiviteter, jeg talte lidt om før, der handler om at betjene de søfarende, betjene kaptajnerne, betjene Mærsk-kaptajn, der var også andre rederier, men Mærsk var jo noget, hvor vi synes, sådan, vi var forbrødret gennem kongekroner, om man så må sige. Altså, det var jo umisteligt. Lige indtil, at vi i et udbud, fordi Mærsk jo også tænker på pengene, og jo sender den her tjeneste i udbud, og der taber vi så den kontrakt til intet mindre end et japansk vejrfirma. Det havde man jo ikke set for sig, at et japansk vejrfirma skulle kunne betjene den anden kongekrone. Men man må jo sige, at det er jo gået ganske glimrende, for de sejler jo trods alt endnu. Og der er jo ikke nogen, der ligger på havsens bund. Så det er min forestilling om, at det ikke, altså at kongekroner var stærke nok til at forene os, det slog jo ikke til. Fra at være kongelig hofleverandør, vågnede det statslige institut op til nye vilkår. Nu var det ikke længere en garanti for gamle alliancer og forretningsmodellers overlevelse, at de var gamle. Det var tid for DMI til at gentænke, hvilken rolle man skulle spille for borgerne og for samfundet generelt. Og i en sådan situation må man nogle gange vende bøtten på hovedet, tænke kreativt og tage en chance. Hos DMI foreslog man noget radikalt, nemlig at tage de data, man havde tjent penge på at sælge, og give dem bort, kvit og frit. Hvor er det, man går fra den her traditionsbundne til i virkeligheden at tænke, jamen vi bliver nødt til at indrette os på fremtiden. Der må være et eller andet punkt, hvor du siger, jeg vil gerne gå i gang med en proces for at få os et andet sted hen. Allerede i 2013, hvor jeg blev direktør på DMI, der sætter vi den første strategiproces i gang. Og det står klart for os, at en af de ting, som vi skal have som et perspektiv, vi kaldte det pejlemærker, det var, at DMI's data skal frisættes. Den lille problem, der er i det pejlemærke, er jo, at det kun kan lade sig gøre, hvis vi kan overbevise politikerne om at finansiere det. Fordi vi på det tidspunkt tjener vi jo penge ved at sælge data. Så vi skal have lavet en bytteforretning med det politiske system, der går ud på at få overbevist det politiske system om, at der er en samfundsværdi, en erhvervsøkonomisk værdi i data fra DMI i frit og rigeligt mål, som er større
end den udgift, der vil være, når man nu skal øge vores finanslovsbevilling. Ja, fordi det virker jo fuldstændig omsonst, når man tjener penge på noget, og så sige, løsningen på, at vores fremtid, måden vi skal sørge for, at der stadigvæk er nogen, der laver det her om 10 år, det er, at vi ikke sælger det mere. Nu giver vi det gratis væk. Ja. Altså, du spørger mig på samme måde, som at dine kolleger spurgte mig i en radioavis, da vi lancerede ideen, så siger vedkommende jo til mig, og det kan jeg godt forstå, jamen altså, hvor dum kan man være at give vores råstof væk, vores kæreste eje, det dyrebareste, vi har, data. Altså, hvordan kan vi komme i tanke om, hvor dum kan man være? Ja, hvor dum kan vi være? Ja, hvor dum kan vi være? Logikken i det her er, at det, som DMI er rigtig gode til, og det, som vi skal leve af i fremtiden, og som samfundet skal have fornøjelse af, det er, at vi er værmyndighed. Værmyndigheden får to ben. Det ene ben, det er at betjene samfundet med viden om vejret. Og med de klimaforandringer, vi står overfor, der bliver viden om vejret til stadighed mere og mere væsentligt. Den anden del af myndighedsopgaven har vi valgt at sige, det er at være det, jeg kalder datapusher. Det vil sige at levere autoritative data om vejret og om klimaet til brug i anden produktion. Det, der adskiller vores data fra alle mulige data, man kan finde, og du har sikkert også en nedbørmåler i din have og alt muligt mærkeligt, den står sådan lidt på snede, og der er også hul i bunden af den og alt muligt. Der er meget galt med dine nedbørmåler, gætter jeg på. Det er der ikke i DMI. I DMI, der har vi jo en autoriseret måde at måle alle de her naturfænomener på. En måde, der er ens verden over gennem den FN-organisation, vi er medlem af. Så derfor er de data så meget mere værd for dem, hvor vejr og klima har betydning i deres produktion. At vores vurdering var, det her, det skal ud og køre. At værdien er større end det, vi kan producere. Prøv bare at tænk, hvis du skulle flyve nogle steder hen, og verdens meteorologer ikke var blevet enige om, hvordan man måler vind, luftfugtighed, temperatur, så ville du aldrig ture sætte dig op i en flyver. Aldrig. Vi skal tale om, hvordan I så kom hen til lykkes med det her med at skulle stå på to ben. Men vi skal også lige spole tilbage, fordi inden vi kommer dertil, vil jeg gerne lige hen til, hvordan fandt I frem til de to ben? I 2014, der er vi opmærksom på, at det her med at frisætte vores data, det er det, der skal blive... Hvorfor er I blevet enige om det? Altså, hvad er det? Vi er blandt andet inspireret af omgivelserne. Ja. Omgivelserne i den meteorologiske verden, det er, at man frisætter data. Og det gør man jo i den meteorologiske verden, i verdens lande. Så det gør man i Norge? I Norge og Sverige og i Tyskland. Så vi var sådan, tillad mig udtrykket, blevet sådan lidt en meteorologisk helmandprovins, hvor vi altså havde vores data spadet inden, og mod betaling kunne du få dem. Men det var i de omgivende samfunds ikke. Så derfor synes vi jo, vi havde en god fortælling, der gik ud på at sige, hvis det er den vej, de andre går, så er det også den vej, vi går. Stine, det her med, at DMI begynder at kigge sig omkring, og i virkeligheden også kigge på sig selv udefra. Hvad er det gør ved en organisation? Altså at få omverdens blik på, hvem man er, hvad for en rolle man spiller, og hvad for en rolle man kan spille, er jo meget, meget værdifuld viden. Og en, der ofte ikke helt nødvendigvis går op for organisationer, fordi det kræver rigtig meget mod at gå derud. Det kræver faktisk enormt meget mod at gå ud af sin organisation. Lad den være et øjeblik. Gå ud og snakke med dem, der er omkring en og sige, hey, hvordan ser virkeligheden ud for jer? Hvad er vigtigt for jer i den måde, I bedriver virksomhed på eller myndighed på? Fortæl os lige, hvordan kunne I se på os? Det er jo helt, det er jo angstprovokerende i virkeligheden, at skal derud, fordi man tænker sig, at man kunne få noget at vide, som man slet ikke havde regnet med. Så selve den bevægelse i at gå derud, ringe på dørklokken og gribe telefonen og begynde at sige, kan vi lige have en snak om, hvordan verden ser ud for jer, og hvordan I ser på os. Det i sig selv kræver enormt meget mod, og det synes jeg er genistregen rigtig meget i den her fortælling. Mm. Spørgsmålet er, hvornår den kommer ind, den genistreg? Hvornår er det, det går op for jer, at I måske ikke bare skal kigge på jer selv, men at I skal have andres syn på jeres organisation? Der hvor det her med virkelig at gå ud og snakke med omgivelserne, det tager fart. Det gør det i 2016, da det
som jeg nævnte før, står klart for os, at nu skal vi have gjort noget alvorligt ved den her kommercielle forretning. Vi skal simpelthen have taget stilling til, det er sådan helt fundamentalt, skal DMI overleve, eller skal DMI ikke overleve? Hvis vi fortsætter kursen, og hvert år bare skærer 10-20% af medarbejderne væk, så kan man jo regne ud selv, om man ikke har gået ret længe i skole, hvornår DMI er forsvundet. Altså, det er ikke så svært. Og hvad er det så, I gør? Vi sætter os ned, og vi laver faktisk sådan en øvelse, der går ud på at sige, okay, hvis nu vi forestiller os, vores minister, han vågnede op en morgen, og er kommet i tanke om, at der egentlig er rigtig mange af hans kolleger rundt i Europa, som har et meteorologisk institut. Det er en smart ting at have, han fundet ud af. De får noget, der hedder vejrudsigter. De ved noget om klima, og det kan han godt mærke som minister. Det lyder faktisk rigtig smart. Sådan et meteorologisk institut kunne han også godt tænke sig, så det bestiller han så. Han sender en sæd ud i forkontoret og siger, jeg vil godt have mig et meteorologisk institut. Det at gribe den sædel og sige, okay, godt så. Hvis Lars Christian Lilleholt, som vores minister på det tidspunkt, han skal have sig et meteorologisk institut, hvad skal der så bo inde i det meteorologiske institut, for at man kan hævde, at han kan banke et skilt op på døren og sige, yes, Danmarks første meteorologiske institut, nu kører bussen. Den her metode, det her med at kigge på sig selv, som om man skal fødes på ny. Altså, sidder du og klapper i dine små konsulenthænder, eller hvad tænker du, Stine Dejengaard? Hvad er ideen med det? Jamen, det gør jeg lidt. Altså, det gør jeg lidt, og det ved Marianne også godt, det har jeg jo sagt nogle gange. Men det er jo også fordi, jeg ser, at ofte er den første reaktion på at stå i den her situation, det er at lukke sig inde, sætte sig ned med regnearket, og så i virkeligheden skære fra, men uden at man egentlig får sådan, altså rystet posen. Altså, hvad er egentlig vores rolle i samfundet? Hvad er det i virkeligheden, vi skal her? Så på en måde, så bliver det sådan en anden snak godt. Hvis det her, det er vores rolle, hvad er så, nu har jeg lige skrevet ned her på mig selv, hvad er the minimum viable meteorologiske institut? Altså, hvad er de helt essentielle need-to-kugler, man skal bygge det ud fra, og så kan vi altid lægge på. Så det synes jeg faktisk er en super moderne og meget tidsvarende måde at gribe den her rejse an på. Så ja, jeg klapper dig i den grad i mine konsulenthænder. Lad os tage videre på rejsen. Og altså, er det et bjerg, vi skal over nu, eller er det... Altså, det er et meget stort bjerg. Det er den store Albert-etape. Ja. Sandheden er, at vi skal have nogle flere penge. Og sådan virker verden jo ikke. Nå. Desværre. Verden virker jo på den måde, at man skal gøre sig relevant. Man skal gøre sig fortjent til, at der er nogen, der investerer i en. En ting er, at vi synes, der er meget fidus i vores data, og det er rigtig gode data. Jeg lige vil have overbevist dig om det også. Men hvad nu, hvis der ikke er nogen andre, der synes det på samme brændende måde som os, så er det helt sikkert, at den sag ikke flyve. Så vi måtte jo ud og snakke meget konkret, drikke virkelig mange kopper kaffe med sektorer, hvor vi tænker, her vil de være interesseret i frie DMI-data, frit tilgængelige DMI-data. Og du må sige, hvem besøgte de så? Altså, hvem var på den kaffeliste? Tak for at stille spørgsmålet. Ja, det er klart. Vi skal også stille nogle spørgsmål, jeg selv kan finde at svare på. Nej, det var jo de mennesker, som vi i forvejen solgte data til. Så det fungerer på den måde, og det er i hvert fald også det, jeg kan give videre til andre, det er øvelsen i at kunne forklare, for det første, hvad er det, vi har på tallerkenen? Hvad er det, vi kan tilbyde? Hvad er det, hvis man siger, man frisætter DMI-data? Hvad kommer der overhovedet derud? Hvad har vi i vores skattekiste? Det er jo egentlig også sådan lidt... det er folk egentlig også sådan lidt usikre overfor. Hvad er DMI egentlig for en fisk, når det kommer til stykket? Og alle, i starten blev vi alle sammen spurgt efter, er det der, hvor Henrik Voldborg er? Det kan man sige, det var det så for 20 år siden. Men det er det jo ikke mere. Så der var alle mulige forestillinger om, hvad er DMI for noget? Så de der snakke med folk om, hvad DMI er, hvad kan vi? Vores forståelse af... Hvor er det, der er behov for viden, som vi kan levere? Og i hvad form skal det komme? Det har været helt afgørende for os, for det har vi kunne bringe videre til et politisk system. DMI vendte vrangen ud på sig selv. Og efter planen sætter Danmarks Meteorologiske Institut sine sidste data fri i 2023. Men for at lykkes kræver det, at alle er med på ideen. Både dem, der skal bevilge penge, og DMI's egne medarbejdere. Nu vil jeg jo ikke spolere slutningen, fordi man kan sige, at I har ikke sat dataerne fuldstændig fri endnu alle sammen, for det er et projekt. Men I fik pengene.
den del af projektet er lykkedes. Men det afgørende for, at det kom derhen, var, fordi der var nogle andre, der sagde, at det her var en god idé. Sikkert. Og ikke altså, fordi det var jeg selv, der sagde, helt det var en god idé. Ja, altså det er helt afgørende. Det er hævet over enhver tvivl, at hvis ikke vi kunne få andre til at interessere sig for det her, og hele tiden have dialog med dem om, hvad er fidusen i det her for jer, kunne påvise for eksempel ved erhvervsøkonomiske analyser med tal, at det er ulejligheden ved det her. Det giver mere benefit, om man så må sige, end det, end det har omkostninger. Og I får den her bevilling, og vi nu ved at have oprullet et langt forløb, der straks sig fra 13 i hvert fald og her til 19. Og du fortalte mig, at de sidste data er først sat fri i 2023, 10 år, som I siger. Hvornår i løbet af den her periode, siger medarbejderne, det er fedt det der, Marianne. Det er det, vi skal gøre. Der er nok to situationer, hvor medarbejderne synes, vi gør noget rigtigt, om man så må sige. Den ene situation, det er selvfølgelig den dag, hvor vi får at vide, at nu er det politiske forlig om frisætning af DMI's data, nu er det indgået. Altså, vi snakker 2018 her. Altså, ja, det vil sige, jeg arbejder med det i 5 år, ja, og der er medarbejderen så med. Ja, der bliver de glade. Ja. Altså, der bliver de glade. Det er der ingen tvivl om. Og der er sådan lidt fornemmelsen af, det havde vi faktisk aldrig troet kunne lade sig gøre. Og altså, det havde vi nok ikke regnet med kunne lade sig gøre af forskellige grunde. Så der bliver de glade, det er der ingen tvivl om. Den anden gang, hvor jeg oplevede det, og det er sådan måske lidt underligt, men at der egentlig også var en glæde, det var, da vi folder ud for medarbejderne oven på øvelsen med, hvad er det for et meteorologisk institut, en minister skal have, hvis han absolut skal have et meteorologisk institut. Hvordan ser det så ud? Altså, det vil sige, at vi har skåret den kommercielle virksomhed, der jo hele tiden har været en sten i skoen, i hvert fald i mange år har været en sten i skoen. Da vi har truffet beslutningen, altså da vi ligesom tager førerbeslutningen om, at det er det, vi gør. Det at tage det skridt, selvom det selvfølgelig udløste alle mulige ulykker og reduktioner af medarbejderstaben på en meget dramatisk niveau, så er det alligevel en beslutning, der oplever jeg fra medarbejderne til at tænke, okay, altså de har måske en idé med det her. Så det at komme med en plan, der godt nok var, som Stine siger, sådan lidt disruptive i sin natur, det er selvfølgelig en sådan lidt et chok, men samtidig er det altså også, tror jeg, det der får nogen til at tænke, så kan det jo faktisk godt være, at DMI kan overleve. Det giver super god mening, men nu snakker du trods alt, Marianne, om en ny strategi, men hvordan man så gør det? Det var vel i virkeligheden, det, som I spurgte jeres medarbejdere om? Ja, jeg vil også stramme den lidt. Det må du gerne. Fordi jeg synes, vi spørger på et lidt højere niveau. Vi spørger på den måde, man kan sige, vi står nu med en sag, vi har skabt et politisk forventning om, at DMI kan frisætte de her data, og det kan I gøre mellem 2019 og 2023, og vi har sendt penge ud til jer. Løs det. Godt. For det første kan man jo løse det på rigtig mange måder. For det andet, så er det, at vi nu i successivt over den her tidsperiode, skal dele vores kæreste eje vores data med alle andre i den her verden. Det giver jo stof til at reflektere over, jamen hvad sker der så egentlig med DMI? Der er jo ingen tvivl om, at lige om lidt, når vi frisætter data, så begynder alle i garagerne at rode med at lave bikini-apps og ispinde-apps og golf-app og alt muligt slags app. Og det er herligt. Det er jo det, de skal gøre. Mm. Alle tiders. Men ingen må være i tvivl om, at når det hele bimler og bamler, og vi ikke kan køre med S-togene, og vi kan ikke lande med flyene og så dit og dat, der er det DMI, vi regner med. Rigspolitiet, Beredskabsstyrelsen osv., når de skal passe på borgerne, og passe på ejendom, så er det DMI, man regner med. Den opgave, den er umistelig for os. Det er det ene, ledere og medarbejdere vender tilbage og sagde. Det andet, de vender tilbage og sagde, og det andet indsatsområde, vi har, det er det her med, at nu har vi jo skabt en forventning i samfundet om, at vi leverer de her data, som jeg jo også har siddet og gjort stor reklame for,
som har meget høj kvalitet, og jeg ved ikke hvad. Mm. Hvis man nu forestiller sig, at vi lykkes med at få dem ind i alle mulige menneskers produktion af forskellige ting, landbrugsvarer, energi, alt muligt, der er i det her samfund, forsyning, alt muligt. Ispinaps, alt verdens ting, så er det jo en myndighedsopgave at sørge for, at de der data rent faktisk er der døgnets 24 timer, sådan at produktionen kan køre ved hjælp af de data, som vores omgivelser har så stærkt brug for. Så det er opgave to. Det er at omdanne os selv til at være, jeg tillader mig at kalde det datapusher. Og det tredje, som vi skal have fokus på frem til 23, vi har kaldt det et dynamisk DMI. Fordi for at tage på den her rejse og være med på den her rejse, så kræver det, at både ledere og medarbejdere ved DMI er virkelig sultne efter at gøre ting anderledes. Virkelig sultne efter at være i kontakt med omgivelserne, have fantasi til at finde ud af, hvordan vores omgivelser vil synes om vores frie data, hvordan vores omgivelser har forventninger til vores rolle som beredskabsmyndighed osv. osv. Den agilitet, der ligger i det, er helt afgørende. Og så her til sidst, Stine Deingaard, der skal vi jo lige have dig til at opsummere dagens læring. Vi skal have tre gode råd til, hvordan man griber sådan en stor omkalfatring an. Ja, vi kan næsten se det som, at vi zoomer. Nu flyver vi op, det kan vi godt lide at snakke om som konsulenter. Nu flyver vi op i helikopteren. Så nu flyver vi helt op og kigger ned på vores samfund oppefra. Så altså det første, som man skal gøre, som også Marianne og DMI har gjort, det er at kigge på den helt store klinge. Hvad er det for en samfundsrelevans, vi skal have? Hvad er det for en rolle i samfundet, vi skal spille? Hvad er det for et meteorologisk institut, som vi kan bestille hos os? Så det er det der med at tage den her førerbeslutning, som Marianne også siger. Og det er i virkeligheden på den store klinge, hvor man kan sådan sætte den overordnede retning for, hvor man vil hen. Hvis vi så zoomer lidt længere ned på samfundet, så begynder vi at se DMI og de andre aktører rundt om jer. Og der handler det jo om, at I er gået ud på en anden måde. Med ydmyghed, med lydhørhed, med mod og har stillet spørgsmål. Og har skabt den her fortrolighed, som du også siger. En helt anden måde at interagere og få venner på, som så kan hjælpe en med at blive lidt mere skarpe på, hvad er det så i virkeligheden, den her rolle, hvad er den består i. Og hvis vi så zoomer helt ind på DMI, så handler det rigtig meget om ledelse. Og hvordan ledelsen sikrer at inddrage medarbejderne. Som også Marianne siger, jamen det her, det er bare ikke en lige snor. Det er noget, der skal håndholdes. Og det er også derfor, at DMI har arbejdet med altså strategiarbejde. Det er ikke bare en strategi, punktum, så ligger den i skuffen. Det er strategiarbejde, hvor vi sikrer, at vi lærer undervejs og hele tiden bliver klogere. Så det er hele det spektrum, man egentlig skal forstå, at man skal spille på, hvis man skal omkalifatere hele sin organisation. Tak fordi du lyttede til Deloitte Bizpod. Du kan finde flere episoder samt links til relevante rapporter og artikler på bizpod.deloitte.dk. Og husk, at du fremover kan holde dig opdateret på trends og tendenser i forretningsverdenen, hvis du abonnerer på podcasten. Så får du automatisk de nyeste episoder, når de udkommer.